Adam og hans kvinde, de var nøgne, men skammede sig ikke. Sådan begyndte menneskehedens historie i 1. Mosebog 2:25. Alt var fryd og gammen. Vi levede bekymringsløst i et fællesskab med vores gode skaber, men Gud, som intet vil lade os mangle, advarede os mod kundskabens hovmod. Vi måtte nøjes med at spise af livets træ, som gør liv, for at arve evigt liv med ham. Det samme vil lade sig om i Johannes åbenbaring, at det er livets træ, der giver blad en gang om måneden. Det er livets træ, der var i paradiset. Det er nu hjemme i det evige paradis. Men så kom synden ind i menneskeverden, og vi lyttede alle sammen til djævlen, som lod os i tvivl om Gud nu virkelig mente det, han havde sagt. Og det er som ikke noget nyt i. Den dag i dag, siger han, mund, Gud har sagt, hvad nu hvis? Er du sikker? Han kommer tvivlens tanker til os. Men dem kan vi skyde bort i Herren Jesu Kristi navn og afvise. Men ved aftentid hørte de Gud Herren gå rundt i haven. Der gemte Adam og hans kvinde sig for Gud Herren mellem træerne. Gud Herren kaldte på Adam, hvor er du? Og han svarede, jeg hørte dig i haven og blev meget bange, fordi jeg er nøgen, og så gemte jeg mig. Står i 1. Mosebog 3:8-10. Må spørge, gemmer du dig for Gud? Der skal du vide, Gud har set og hørt dig. Se nu lige her, hvad synden gjorde ved os. Vi fejlede, blev skamfulde, vi blev bange for Gud, som har givet os alt om hinanden. Det frygtelse kom ind i verden. Fjendskabet mellem Gud og menneske. Det ødelagde freden, glæden ved fællesskabet mellem Gud og menneskerne. Men frelsesplanen, som Gud havde i tankerne, fra før verden blev skabt, blev præsenteret for os igennem hele den gamle skrift af profetiske og poetiske bøger i Bibelen. Kong David, for eksempel, lærte igennem sit frafald, sin søns bekendelse og omvendelse, at fred med Gud stadig er en mulighed. Han lærte glæden ved at kende sig elsket af Gud, og ved at vide, at han er et Guds barn, men det skete ved hans omvendelse. Guds kendskab til mennesker, tanker, ord og handlinger. Det vidste David alt sammen, at det var sådan. Han vidste, at menneskers nøgenhed ikke behøver at være skamfuld over for Gud. Herre, du renser mig og kender mig. Du ved jo, om jeg sidder eller står. På lang afstand er du klar over min tanke. Du har rede på, om jeg går eller ligger. Alle mine veje er du fortrolig med. Det siger David i Salme 139, vers 1-3. Det er vidunderligt og så stort, at ingen kan forstå det. Det er så ophøjet, at jeg ikke fatter det. Hvor skulle jeg søge hen for din ånd? Hvor skulle jeg flygte hen for dit ansigt? Salmernes bog 139, 6-7. Ja, hvor flygter du hen for Guds ansigt? Den samme åbenbaring fik den samaritanske kvinde ved brønden i Sykar. Hun oplevede, at Jesus afslørede hele hendes liv med de mange tidligere mænd. Men han viste hende også, at han er det levende vand, som renser for synd, og som genetablerer den tabte fred med Gud. Er du klar over, Jesus han kan blive din fred, hvis du kan fred med Gud nu? Men du må gå igennem Jesus, som er døren ind i Guds rige. Mange samaritanere fra den by kom til tro på ham på grund af kvindens ord. Se, hun var et vidne. Hvad med dig? Er du også et vidne? Vidner du om det, Jesus har sagt til dig og gjort for dig personligt? Ikke så meget om, hvad det står i Bibelen. Det er også godt at få med. Men dine egne ord. På dine vidnesbyrdsord kom menneskerne nu til tro. Det sagde hun. Den samaritanske kvinde oplevede det. Hun sagde, Jesus har fortalt mig alt, hvad jeg har gjort. Du
Du kan læse Johannes 4, 39. I behøver heller ikke at leve i skam. I er gennemskuet, men vi har lov til at komme til Gud i Jesu navn og bekende alle vores synder for ham. Så bliver vi mødt af ham, der siger til os: Kom til mig, alle I, som slider jer trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Det er, hvad Jesus siger i Matthæus evangeliet 11:28. Det er jo mange, der råber og skriger efter Gud, skal komme hen til dem. Men Jesus siger: Kom til mig, Jesus. Det er dig, der først må komme i tro til Jesus. Derefter har du fællesskab med Gud, din far. Alt, jeg siger dig igen, alt går igennem sønnen i tro. Mange steder i Bibelen læser du om, din tro har frelst dig, helbredt dig osv. Det er dig, der skal have tro til Jesus. Det er dig, der kommer i tro til ham. Det er Jesus, der igen forligte mennesker efter syndefaldet med Gud. Men ingen forligelse uden om Jesus, den korsfæstede, opstandne Herre og frelser. Amen. I Jesu navn. Amen.